Jamen, velkommen til mødet i Udenrigsudvalget, og ikke mindst også velkommen til, tror jeg nok, det udvalg, vi har i Folketinget med den længste titel overhovedet. Fordi det er Folketingets Skatteudvalg og Erhvervs-, Vækst- og Eksportudvalget. Hold da op, det er sådan en helt spiritusprøve. Men de er inviteret med som gæster, så også velkommen til jer. Og ikke mindst også velkommen til skatteministeren, nemlig at vi har åbent samråd. Christian Juhl fra Enhedslisten har kaldt skatteministeren i samråd vedrørende samrådsspørgsmål V og W. Så jeg vil give Christian Juhl ordet for en motivering. Værsgo. Tak for det. Måske skal jeg give en lille forklaring, fordi det virker ganske atypisk, at vi egentlig skulle diskutere det her i Udenrigsudvalget. Men da der var i pressen en historie om, at udenrigsministeren havde haft penge i et selskab i skattely i Bahamas, så tænkte jeg, det var da noget pinligt skidt. Det må vi da have forklaring på. Hvorfor er der ikke helt naturligt inden for regeringen nogen, der stopper sådan nogle ting og hjælper minister med ikke at komme i sådan en situation? Derfor har jeg stillet fire spørgsmål, som har været lang tid undervejs, fordi at udviklingsministeren mener ikke, hun har pligt til at svare på de 2 af spørgsmålene undervejs, og så kunne jeg få lov til at omformulere 2 spørgsmål, og så kunne jeg snakke med skatteministeren om det. Og det er jeg ikke helt tilfreds med, men alternativet var slet ikke at få en snak om de her ting. Og det er lidt ked af, at det er så bureaukratisk. Nu er det 2,5 måneder siden, og der har været skrevet adskillige breve og omformuleringer undervejs. Men så vil jeg gerne sige, derfor er vi i den her situation. Og måske er det ikke så interessant for vores kollegaer fra de andre udvalg, det tør jeg ikke sige, men det vil jo, de kan jo selv præge debatten eller spørgsmålene, så vi kan komme på sporet for noget, der er interessant også for dem. Men jeg har spurgt, hvad er United International Enterprises motivation for at have deres selskab registreret på Bahamas, hvis ikke det var af skattespekulative grunde? Og hvad er regeringens holdning til skattely, og vil regeringen fremadrettet indføre etiske standarder, som sikrer, at ministre ikke ejer aktier i selskaber, der enten er oplagt skatteunddragende, eller som er mistænkt for skatteunddragelse? Det er jo de 2 spørgsmål, der blev tilbage af den ting, og folk kan jo selv læse i pressen, hvad der stod oprindeligt i den her baggrundshistorie. Tak. Tak til Christian Juhl. Og så inden ministeren får ordet, så vil jeg bare lige henlede opmærksomheden på, at der er accepteret en bagkant til klokken 17, bare så vi ved det. Og så giver jeg ordet til skatteministeren. Værsgo. Ja, tak. Jeg vil godt takke for indkaldelsen til det her samråd i Udenrigsudvalget, for jeg får lejlighed til at kommentere på de initiativer, regeringen arbejder på som led i at minimere skatteunddragelse ved brug af skattely. Og jeg vil efter aftale med spørgeren behandle de 2 stillede spørgsmål under et. Først så vil jeg gerne kommentere på, hvad der kan motivere en virksomhed til at have et selskab registreret på Bahamas. Og dernæst så, udover vejret selvfølgelig, og dernæst skal jeg redegøre for regeringens holdning til skatteunddragelse ved brug af skattely, herunder spørgsmål om indførelse af etiske standarder. Og jeg vil godt starte med at fremhæve den aftale om international skatteunddragelse, om bekæmpelse af international skatteunddragelse, som regeringen indgik den 17. maj. Det er jo ikke så lang tid siden. Aftalen den blev indgået af et samlet Folketing, og den sætter kursen for international skatteunddragelse i det kommende år. Og barren er heldigvis sat højt, og det vil jeg godt kvittere for. Jeg er glad for, at alle folketingspartier kunne være med i aftalen. Med aftalen der er partierne så enige om at styrke indsatsen mod international skatteunddragelse, og Danmark vil spille en aktiv, også mere aktiv rolle internationalt. Derfor synes jeg også lige, der er lejlighed til at nævne det her i Udenrigsudvalget. Og vi afsætter 100 millioner til at styrke indsatsen i et nyt center mod international skatteunddragelse. Og Skattelovrådet, som er sådan et rådgivende råd, der er nedsat på skatteministerens område, skal se på, hvordan vi får øget åbenhed omkring skatterådgivning. Det er en rigtig god aftale, og jeg tror, den kommer til at gøre en forskel i de kommende år. Den bygger videre på det gode arbejde, som den tidligere regering, og her tænker jeg faktisk ikke på den tidligere Venstre regering, men på den tidligere røde regering, og det de lavede. Den tidligere Venstre regering lavede også en masse gode ting, men det her bygger altså helt oven på den indsats, som blev i gang sat tilbage i, jeg tror, 2013. Og
Og vi har desværre set alt for mange kedelige sager, hvor skattesvindlere har unddraget sig at betale den skat, de skal. Det er sager som HSBC-sagen, LuxLeaks, Panama-papirer og også den seneste såkaldte Russian Laundromat om visse danske bankers rolle i forbindelse med den formodede hvidvask af blandet ulovlige russiske formuer. Uanset hvilke metoder svindlerne anvender, er det regeringens opfattelse, at det skal stoppes eller begrænses mest muligt. Og så vi primært gør det via internationalt samarbejde. Og derfor er jeg også tilfreds med, at vi med den nye aftale bygger oven på det fundament, som tidligere regeringer som sagt har skabt, uanset hvilken farve de som har haft. I forhold til spørgsmålet om, hvad der kan motivere en virksomhed til at have selskaber på Bahamas, udover det gode vejr, der givetvis er der, så vil jeg godt gøre opmærksom på, at jeg på baggrund af min tavshedspligt er afskåret for at kommentere på konkrete personer og selskabers skatteforhold. Og jeg vælger jo altså at være meget varsom med sådan at spekulere om, hvorfor folk placerer sig forskellige steder. Det synes jeg ikke er min rolle. Og det må i øvrigt være op til de respektive virksomheder selv at forklare, hvad motivet er. Jeg kan dog generelt sige, at der som udgangspunkt jo ikke er noget ulovligt i, at virksomheder har selskabskonstruktioner på for eksempel Bahamas, så længe der betales den korrekte skat. Det, som er afgørende, det er, og som der ikke skal være nogen som helst tvivl om, det er skatteunddragelse gennem brug af skattely, der er et højt prioriteret område for regeringen. Men det er ikke ulovligt at have penge stående på en konto i Bahamas. Det er heller ikke nødvendigvis ulovligt at have et selskab registreret på Bahamas. Det kan være det, men det er det ikke. Det er heller ikke nødvendigvis sådan, at alle, der har registreret et selskab på Bahamas eller et andet sted i skattely, at det er for at unddrage sig skat. Det er det ikke. Der kan også være andre årsager til de konstruktioner, man vælger. Det kan også være det, der sådan ligger underliggende i spørgsmålet. Men jeg kan og vil ikke forholde mig til et konkret selskab. Udover at jeg kan henvise til den artikel, der gav anledning til det, hvor alle kan jo se, at det pågældende selskab jo faktisk betaler skat. Det oplyser de i hvert fald selv. Så det der med, at her taler om noget, hvor der ikke bliver betalt skat, der, hvis man skal tage det, selskabet siger, så er det faktisk ikke tilfældet. Men jeg har ikke mulighed for at kommentere på de konkrete eksempler. Så er der spørgsmålet W. Det er holdning til skattely. Og det er jo så regeringens holdning til skatteunddragelse og brug af skattely herunder spørgsmålet om etiske standarder. Og det har hele tiden været regeringens opfattelse, at dansk særlovgivning ikke er vejen frem, når man skal bekæmpe international skatteunddragelse. De mest effektive løsninger er dem, vi finder i fællesskab med andre og langt større spillere internationalt. Og på det internationale niveau er der i de seneste år indgået flere internationale aftaler om f.eks. informationsudveksling på tværs af lande. Og inden for det næste år er flere på vej i regi af EU og OECD. Og regeringens udgangspunkt er, at Danmark fortsat skal spille en offensiv rolle og gøre sit til at fastholde den nuværende fremdrift i det internationale samarbejde. Det gør vi i dag, og det vil vi gøre med ikke mindre, men mere styrke fremover. Og det fremgår også af den aftale, vi netop har indgået, hvor vi jo afsætter 25 millioner årligt frem til 2021. Og samtidig vil den fremadrettede indsats blive samlet i et nyt center for bekæmpelse af international skatteunddragelse, så det bliver lettere at samkøre oplysninger og data, og dermed identificere nye svindelmønstre. Det er også et arbejde, der meget bekendt omfatter Bahamas, hvis man skulle særlig interesse i det, fordi Bahamas er et af de lande, der har tilsluttet sig de internationale aftaler om udveksling af oplysninger, som altså træder i kraft her i 2017. Det center, Skat laver, vil fungere som en samlet indgang og udgang for udveksling af oplysninger fra udlandet, og en målrettet effektiv indsats mod international skatteunddragelse. Det kræver, at myndighederne har adgang til oplysninger, og med den nye aftale er der også enighed om at sætte fokus på skatterådgivernes ansvar, når de rådgiver om forretningsmodeller ved brug af skattely i udlandet. Og det er aftalt som sagt, at Skattelovrådet skal se på muligheden for at indføre en oplysningspligt, så opdagelsesrisikoen øges gennem en højere grad af åbenhed. Tiltag som etiske standarder, det vurderes ikke at være en voldsomt effektiv vej til bekæmpelse af international skatteunddragelse. Og derfor er det min opfattelse, at vi i stedet for at indføre etiske standarder, skal fortsætte i de spor, hvor vi kan gøre en reel forskel. Og et af de spor, hvor vi gør en reel forskel, det er, at når Danmark og en række andre lande fra september 17 begynder at udveksle de såkaldte
RS-oplysninger om finansielle konti, og i 2018 starter udveksling af land-for-land-rapporteringer mellem skattemyndigheder. Den informationsudveksling vil sikre, at skattemyndighederne får kendskab til konti rundt om i verden, herunder hvor virksomheden tjener deres penge, og hvor meget eller hvor lidt de i øvrigt betaler i skat. Det tror jeg sådan, det skal være min foreløbige samrådsbesvarelse. Så skal jeg stille mig til rådighed til alle de spørgsmål, udvalget måtte have de næste time og 20 minutter, hvis der skal være spørgsmål til så lang tid. Tak til ministeren for besvarelse. Så giver vi ordet til spørgeren først, Christian Juhl. Tak for det. Jeg har ikke nogen egentlige spørgsmål til de nye initiativer, der er taget. Jeg finder det ganske fornuftigt, at vi strammer op på det her område generelt, og også gør det internationalt for at komme skatteunddragelse og skattely til livs, hvis vi kan, og i det omfang, vi kan. Men det var sådan set ikke helt det, jeg spurgte om. Jeg spurgte om et konkret selskab, hvor en af regeringens ministre har haft aktier, som er i Bahamas, og så spurgte jeg ikke om etiske standarder af hensyn til at få mere skat ind, for det tror jeg er helt fuldstændig rigtigt, hvad ministeren siger. Det er måske en begrænset effekt at jagte international skattesnyd kun igennem et land. Men etiske standarder kunne måske være med til at forebygge, at enkeltminister kom i klemme ved en fejl, eller hvordan det pokker det kan være, og have investeret i aktier, der har været placeret investeret i aktier, som er registreret i firmaer, som er registreret i Bahamas eller andre skattely. Og det er det spørgsmål, jeg stiller, fordi at regeringen har jo selv sagt, at vi skal også passe på med, at vi ikke skaber en politikerlede unødigt. Og der kan vi jo godt forebygge ved for eksempel at have nogle regler for, hvad minister gør, hvad med folketingsmedlemmer gør. Det har vi på andre områder. Vi offentliggør vores personlige indtægter osv. Og på den måde prøver at højne niveauet, da vi jo er, hvad skal man kalde det, rollepersoner i et vist omfang, uanset om man er minister eller folketingsmedlem. Og jeg vil gerne høre, hvad skatteministeren vil svare ud fra den vinkel. Og den anden, den er jeg helt bekendt med, den har vi haft en rigtig god diskussion om. Det er mere den her, jeg gerne vil diskutere, for jeg fandt det egentlig meget forarveligt, at en minister havde investeret sine penge i en Bahamas-registreret virksomhed. Og det er det, jeg synes, vi skulle prøve at snakke om, hvordan forebygger vi det. Og ja, det er ikke mig, der har valgt, at det er skatteministeren, der har det, er sådan set regeringen selv, der har valgt, at sådan skal vi håndtere den her debat. Det har været meget nemmere at diskutere med den aktuelle minister selv, men jeg håber, ministeren forstår, at det er det, jeg gerne vil have en holdning til fra regeringens side, og i det her tilfælde ministerens side. Så er det ministeren. Det er jo helt fair, at man ønsker en holdning til det spørgsmål. Altså jeg vil godt sige, jeg synes egentlig ikke, den debat, der har været, er rimelig. Det synes jeg faktisk ikke. Og jeg må sige, at hvilke standarder, der bliver stillet til ministre, altså med åbenhed, offentlighed og andet, det er jo statsministeren, der bestemmer det. Og der har vi nogle ganske fine regler i Danmark omkring oplysning og andet. Det er også derfor, det her er blevet oplyst, formoder jeg, at det er fremgået af åbenhedsordningen eller nogle andre ting i forhold til de regler, der nu gælder for aktieposter og andet. Men der vil det være mærkeligt, hvis man siger, der er nogle ting, man ikke må investere i. Der kan være nogen, der har miljømæssige årsager ønsker, der skal være en etisk standard, og minister må ikke investere i flyselskaber. Der kan være nogen, der har en dagsorden om, at minister ikke må investere i landbrug, der bruger sprøjtegift. Der kan være alle mulige forskellige etiske standarder. Og jeg må sige, vi har en ordning, hvor man deklarerer, hvad minister ejer, også på et ret detaljeret niveau. Og det synes jeg er ganske fint. Og det gør, at der er gennemsigtighed i forhold til, at der ikke er nogen private økonomiske interesser i klemme. Og det bidrager til, at Danmark er et
verdens mindst korrupte lande. Men det at eje aktier i et selskab, uden at forholde mig til en konkrete sag, som ikke er hjemmehørende i Danmark, men er hjemmehørende i et land uden for kongeriget, og har forbindelser til Bahamas eller andre lande, det er ikke i sig selv det samme som, at det pågældende selskab ikke betaler den skat, det skal. Det er det altså ikke. Det kan være det. Det kan være det, men det er det altså ikke. Og jeg minder bare lige om, i det her tilfælde, der i den artikel, der skal fra Danmarks Radio den 13. februar 2017, står der her, men eksperterne bekræfter ved United International Enterprise selv oplyser, at der betales betydelig selskabsskat i blandet Malaysia. Et beløb er på ca. 136 millioner kroner i 2015, ifølge selskabets pengestrømsopgørelse. Altså. Og jeg tror også her, at direktøren er citeret for at sige, hos United International Enterprise mener direktør Ulrik Østergaard dog ikke, at Danmark går glip af nogle skattekroner, fordi der ikke foregår nogen reel ledelse af koncernen fra Danmark. Ved et driftsindsat, der skaber en masse daglige beslutninger her i København, beslutninger, der bliver taget af formandskab, bestyrelse mødes for ved drift. Så jeg synes egentlig, at den der debat, som er rejst, skyder lidt forbi det, der selvfølgelig kan være en helt reel debat i forhold til at begrænse international ulovlig skatteunddragelse. Men nej, etiske standarder på den måde, det må jeg sige, det synes jeg ikke umiddelbart giver mening. Tak for det. Så går vi over til den sådan normale, ordinære runde, og indtil videre den eneste, der har skrevet sig ind, er Christian Juhl. Værsgo, Christian. Tak. Vil det sige, at jeg skal tolke skatteministeren sådan, at han synes, det er helt okay, at en regering det ene øjeblik bruger rigtig meget energi på at skabe et flertal om at bekæmpe skattely i alle dens former, og internationalt, og det andet øjeblik, der er der en minister, der har placeret sine penge i et land, der er kendt for at være et oplagt skattelyland. Det var grunden til at spørge, det er fordi, at jeg ved slet ikke, hvordan man kan få brudt sådan en barriere, hvis en minister ikke vil snakke om en ting, man gerne vil spørge om. Det er derfor, jeg spørger, hvad må det kan være motivationen for en virksomhed, så lad os sige en virksomhed i jeg tænker personligt på United International Enterprises, men man kan jo tænke på hvilken som helst virksomhed. Hvad kan være motivationen for at placere sin aktivitet i Bahamas? Meget bekendt er der stort set ingen egentlig erhvervsmæssig aktivitet, der kunne være interessant at investere i, ud over det at placere sine penge. Og det er derfor, jeg spørger, hvad tror ministeren, der kunne være motivationen for at placere penge sådan et sted? Og så er det første spørgsmål, er det ikke lidt mærkeligt, at det ene øjeblik bruger ministeren så meget energi og prestige på at få lavet den her lovgivning, men samtidig er der sådan en anden minister, der har placeret sine penge i, det har hun ikke mere, men har haft placeret sine penge i Bahamas. Tak for det, og der er ikke andre i denne runde, så går vi til ministeren. Værsgo, minister. Nej, det synes jeg ikke. Altså, det er jo ikke ulovligt at drive forretning rundt i andre steder end i Danmark. Det er heller ikke ulovligt for minister at investere. Jeg synes, det er fair at sige, at der skal være åbenhed og transparens omkring det. Det er der også i Danmark. Men bare det, at man ejer en del af et selskab uden at forholde mig til den konkrete sag, som har penge stående og forretninger forskellige steder. Man kan også drive helt legitim forretning på Bahamas. Man kan jo tænke sig, at man kunne lave turistbureauer eller plantager eller sejle med færger. Jeg ved ikke, altså der foregår også helt legitime forretninger. Selvfølgelig skal man altid overveje, hvad man investerer i, særligt når man er politiker. Men jeg synes ikke, at den kritik, der har været udviklingsministeren, sådan set er rimeligt, heller ikke i lyset af, at det, der er tale om her, kritikpunktet er, at udviklingsministeren ejede aktier i Bahamas-selskabet til en værdi af 74.000 kroner. Altså, jeg kan så også forstå, at hun efterfølgende har pluttet at sælge dem. Det vil jeg heller ikke gisne om, hvorfor det er sket, men i sig selv at drive et selskab er ikke det samme som, at man unddrager sig skat. Det at investere i et selskab, der er forskellige steder i verden, det er heller ikke sig selv det samme som. Det betyder ikke, at der ikke er nogen, der udnytter de skatteregler, der er. Det er jeg enig i, og det prøver vi at bekæmpe, men det er, man kan ikke sætte lighedstegn mellem de to ting.
Så er der det her spørgsmål omkring, hvorfor man vælger at lægge sig forskellige steder. Altså igen, jeg vil ikke spekulere, kan ikke spekulere i det sådan et konkret tilfælde, men altså når nogen vælger at placere sig i Danmark for eksempel, så er det jo fordi, på trods af, at vi betaler meget i skat i Danmark, så er det fordi, vi har stabile rammer. Vi har nogle politikere, der ikke kommer som tyv om natten, beslaglægger de selskaber, man har, de værdier, man har. Politikere, der ikke pludselig ændrer vilkårene. Et retssystem, der fungerer. Og nogle af de fordele er der også i en række andre lande, som har et andet beskatningssystem end Danmark, der slår på. Så selvfølgelig er der nogen, der sådan af beskatningsmæssige årsager er trukket til skattelylande. Det kunne være Bahamas eller andre steder. Der er også nogle øer lidt uden for Storbritannien. Det er der helt sikkert, og det prøver vi jo at begrænse, særligt hvis der er tale om ulovlig international skatteunddragelse. Men der er også nogen, der vælger der, fordi det giver en juridisk beskyttelse i forhold til, hvilket retssystem der gælder, hvis man investerer i lande, hvor der er usikkerhed. Så der er flere elementer, der kan spille ind. Hvad der er tilfældet her, det vil jeg ikke spekulere om, for det ved jeg ikke. Men jeg synes ikke, jeg synes ikke, den kritik, der blev fremført, er rimelig i forhold til sådan som sagen er beskrevet. Tak for det. Så er det Christian Juhl. Skal jeg vide, hvad der er det ikke rimelige i at stille sådan nogle spørgsmål? Og så vil jeg gerne, nu henviser ministeren til en artikel i Danmarks Radio, og hvis han læste det hele op, så vil der blandt andet være et lille afsnit, der hedder som overskrift, ingen reel forretning på Bahamas. Investeringen i selskabet United International Enterprises bekymrer skatteeksperter og organisationer, fordi firmaet er børsnoteret i Danmark, men har sit moderselskab i skattely. Umiddelbart slår det mig, at et dansk børsnoteret selskab har skattemæssigt hovedsæde på Bahamas og ikke i Danmark. Specielt når man ser på, at direktionen sidder her i Danmark, siger en fyr, der hedder Torbjørn Helmo, som er skatteekspert hos revisionsfirmaet TimeTax. Altså, der er flere andre citater fra folk, der arbejder med sådan ting, som siger, det er dog en besynderlig ting. Altså, jeg er ikke ligeglad med, hvad folk investerer deres penge i. Og jeg vil sige, om de køber en gård og bruger sprøjtegifte, så må vi diskutere med dem, om ikke det var bedre at gå over til økologi. Men det har dog en anden karakter end det her, hvor regeringen sætter stor prestige ind på at bekæmpe skattely, fordi det er en trussel imod vores eget skattesystem. Jeg vil sige, hvis det var våbenproduktion, prostitution eller sådan nogle ting, så vil jeg sige det samme som med skattely. Det går over min moralske grænse, at der bør ikke være folketingsmedlemmer og for den sags skyld minister, der investerer i sådan nogle ting. Og derfor synes jeg, det er nødvendigt at diskutere. Og jeg mener, den her ekspert siger det, og man kunne gå videre med de andre eksperter, sige, hvad er det, der er ikke i orden ved at stille sådan nogle spørgsmål til en minister, og hvorfor er det ikke i orden den måde, det har været omtalt på? Det forstår jeg slet ikke. Jeg synes endda, det er meget, meget sober. Jeg har set andre aviser omtale det, også aviser, der bruger mere billeder, end de bruger tekst. Okay med det. Men den her, altså Danmarks Radio, synes jeg, der i den grad er oplysende, i hvert fald for mig. Og en nødvendig og vigtig oplysning, hvis man blander sig i politik. Det er jo også derfor, ministeren har reageret, vil jeg tro. Tak til Christian Juhl. Så er det ministeren. Altså, det er i orden at stille alle de spørgsmål, man har lyst til. Og Christian Juhl kan stille alle de spørgsmål, han vil til mig, som skatteminister på det her område. Så det er slet ikke en kritik af det. Men jeg giver udtryk for, at jeg ikke synes, at den debat, der har været om den pågældende sag, der spørges ind til, er rimelig, så har jeg jo redegjort for det. Og jeg tror, den primære årsag jo er, at det pågældende selskab jo betaler skat. I hvert fald, hvis man kan kigge på, hvad de selv siger, det skal stå til troende, og jeg har ikke grund til at tro det modsatte. Og så siger jeg bare, altså alt den her mistænkeliggørelse, som man selvfølgelig er let at kaste sig over, den vil jeg advare mod. Vi ønsker at sørge for, at alle betaler skat i Danmark, hvis man skal det. Men hvis man driver et selskab i Tyskland, eller i Malaysia, eller i Kina, og tjener sine penge der, så skal man betale skat i de pågældende lande. Og der er ikke noget i vejen for, at en dansk minister kan investere i en virksomhed,
som altså ligger i et andet land, og forhåbentlig er det en virksomhed, som overholder de skatteregler. Det kan man så ønske sig. Og jeg tror ikke, der er nogen, der kunne finde på at investere i virksomheder, hvor man ikke gør det. Men hvis der er nogen, der skulle gøre det, så har vi jo det system, at man kan lægge alt frem, og der er åbenhed omkring, hvad ministers økonomiske interesser er. Det, der er min opgave som skatteminister, det er at sørge for, at skattevæsenet finder ud af, hvis der er virksomheder, der ikke har betalt den skat, de skal i Danmark, og i øvrigt arbejde for, at flere lande laver et fair og rimeligt beskatningsregime, så den internationale skattekonkurrence, der er, som jo ikke er ulovlig, men jo som er der, at den bliver, foregår på rimelige vilkår, altså. Og det er jo det arbejde, vi fører internationalt, og det går heldigvis i den rigtige retning. Og derfor er jeg også rigtig glad for sådan et land som Bahamas jo er med til at udvikle de her oplysninger automatisk om, hvem der har konti der. Men jeg tror, at den kritik, man normalt retter af folk, der gemmer penge i skattelylande, den kritik, der er nogen, der i den forbindelse har forsøgt at rette mod udviklingsministeren, det synes jeg ikke er rimeligt. Tak til ministeren. Så er det Christian Juhl. Jamen, nu har jeg jo prøvet i 2,5 måneder at undgå mistænkeliggørelse ved at stille nogle spørgsmål. Og 2 af spørgsmålene har jeg så fået delvis svar på i dag. Og jeg tror ikke, vi kommer ret meget længere. Og jeg synes, det er forkert at kalde det mistænkeliggørelse. Det skal ministeren jo sådan set selv bestemme. Jeg synes, det faktisk er et forsøg på at sige, at jeg vil gerne høre repræsentanter fra regeringen, helst ministeren selv, altså udviklingsministeren selv. Hvad er baggrunden for det her? Hvordan kunne, altså, jeg vil sige, når jeg bekæmper aktivt militarisering, så ville jeg da godt nok regne med, at der var nogen, der gik hårdt til mig, hvis det var, at jeg havde købt aktier i et eller andet flyselskab, som laver bombefly eller sådan noget. Og derfor mener jeg, det har ikke noget med mistænkeliggørelse, hvis nogen kommer og spurgte mig, har du det? Og hvis jeg havde det, så er det godt nok måtte sige undskyld, fordi at det ville dog være dobbeltmoralsk efter min mening, hvis det var mig, der havde med sådan nogle ting at gøre. Derfor er det vel fair nok, altså det hører jeg også ministeren sige, at stille spørgsmålene, men mistænkeliggørelse kan jeg slet ikke forstå. Jeg mener ikke, der er en linje mistænkeliggørelse i den her artikel. Der er oplysninger om det, og det er helt naturligt, at pressen selvfølgelig ser os over skulderen, og pressen også stiller spørgsmål, når det viser sig, at nogen af os har aktier i lande, hvor det er ganske almindeligt og helt normalt, at det er for at komme i skattely, at man er der. Og derfor synes jeg, at det er helt reelt, at man både beder om ministerens spørgsmål, og jeg synes også, det vil være reelt at få et reelt svar i sådan et tilfælde som det her, og en klar stillingtagen. Altså det vil jo forfølge, hvis ikke I tager en stillingtagen, eller hvis ikke I begynder internt at sige, hvordan kan vi prøve at hjælpe hinanden med at lade være med at komme ud i sådan en situation. Det er jo politisk meget mere belastende end så meget andet, hvis man er i sådan nogle dobbeltmoralske situationer. Jeg kan ikke se det mistænkeliggørelse i det, men jeg vil gerne sige tak til ministeren for de svar, han har givet på det her møde. Jeg har ikke flere spørgsmål. Ja. Ministeren? Jeg tror, at Christian Juhl er helt ret i, vi kommer nok ikke videre. Men jeg takker selvfølgelig for muligheden for at komme og svare på de spørgsmål, der er, og gøre en reklame for den aftale, der er indgået. Og så vil jeg bare som et kuriosum sige, at når man investerer i noget, uanset om man er minister eller privatperson, så er det jo ikke altid, man har et fuldstændigt overblik over selskabskonstruktioner og andet. Det er det altså ikke. Det er det ikke altid. Altså, det skal sådan set være min sidste bemærkning i dag, og sige, at jeg vil glæde mig til at komme ved en anden lejlighed til Udenrigsudvalget og drøfte, hvad vi gør i forhold til international skatteunddragelse. Eller hvad andre ting udvalget måtte have at spørge mig om, og der har Christian Juhl fuldstændig ret. At stille spørgsmål, det er både pressens og offentlighedens og Folketingets opgave, og så er det ministerens opgave at komme og svare. Ikke nødvendigvis det, man gerne vil have, men at komme og svare. Så har vi jo næsten fået et kompromis, i hvert fald på et lille delområde. Så vi siger tak til skatteministeren, og hermed slutter det åbne samråd.